Tak til verdens klogeste. Nå, skal vi starte? Ja, men ikke i den der. Du skal lige huske at skifte. Det er rejs. Det er ris. Er I klar? Ja. Åh, mine fingre, der er bit over. Nå, men... Det vil sige, at når vi skal spille, så skal Nika større end mig. Ja, ja, så tager jeg bare underground. Det vil sige, at når vi skal spille, så skal vi gøre det, at jeg laver gamet. Så skal jeg næste join mig igennem LAN, og så skal du join mig igennem online. Ja, ja. Eller at Niklas laver game. Ja, eller næste gang, at jeg mig igennem LAN. Sound master ned på halv. Det må være fint nok. Åh, jeg har ikke sat min controls til endnu. Jeg kan ikke rejse mig op igen. Er du ikke rejst op igen? Der skal du rejse op. Jeg skal bare et hop for at kunne gøre det. To skutter. Kan jeg ikke pause den her eller på en eller anden måde eller noget? Nej. Nej. Men vi beskytter dig bare. Jeg løber lige hen til jer, så kan I lige beskytte mig. Jeg sætter mig bare her over hjørnet, så. Eps, det gør du bare. Jeg har købt geværet. Åh, ja, for helvede. Kom så. Combat attack, ja. Der kommer ikke nogen over i næste vindue. Holy fuck, der kommer mange ned hos mig. Hey. Jeg kan se højre for mig. Hjælp en anden. Til lige til højre for dig, hvad snakker du om? Ja, det lyder sådan. Ja. Har styr på det. Til gengæld er der nogen over hos Patrick nu. Jeg har nakket den. Hallo? Ja. Det er nok af mine. Ja, nu er han der. Yes. Må vi ned, når man spiller 4? Nej, der er faktisk et vindue til hver, så. Jeps. Men det er til gengæld også lidt nederen, fordi sådan kan du bare sidde og kigge ind i ingenting i et stykke tid. Og med regner med det dig, Joachim, så også køre os videre, fordi du der for flest penge. Hey. Ej, jo, det kan jeg godt. Vi tager samme vej, ikke? Jo, altid samme vej. Nå, næsten snart er dit vindue nu, kan jeg se. Ja, ja. Så går jeg ned og tager nogle af hans. Eller dine. Det er jeg savner det her, mand. Zombie mode. Zombie. Hvad kan du få spillet, Nas? 100 kroner, dog. Jo. Hvor er indenfra? Gage play. Om næste runde køber vi videre. Eller det vil sige, midten af runden. Vi kan ikke bare sige, når jeg får 1750, så gør vi det. Det kunne vi også sige. Så lad os gøre det nu. Ævo Patrick, din bums. Hvad vil du med? Det er sådan, vi ikke med. Åh, ja, jeg kommer nu. Skal vi skyde den her boks der? Ja. Kan du ramme den, eller skal jeg gøre det? Ja, jeg har ramt den. Vi skal have til at få strømmen, tror jeg. Åh. Ja, okay så. Woo! Run. Det er, når du får strømmen, så løber jeg over på den anden side. Jeg har ikke råd til at købe den der, tror jeg. Holy fuck, de næste skal købe den næste. Hvor er det næste af? Nå. Hvis du tænder for strømmen, så... Nå nej, fordi jeg har jo ikke råd til at købe mig ind der. Nå, Niklas, Niklas løber mig. Den her vej. Og så åben til den, der er lige ud. Yes, eller Joachim. I den første kasse, jeg købte, ikke? Ja. Fik jeg MG42. Nice. Nå, men er du klar til at løbe ned og aktivere? Jeg har noget. Jeg kan nok gøre det.
Jeg gør den nu, hvis det er, der tænder den. Ja, jeg tænder den nu. Den er tændt. Og musik er tændt. Ja. Jamen, så skal vi hen og tænde den anden. Der er double points. Det er måske imod, det er meget sjovt, det gamle. Lad alle sammen, lad, der er max ammo. Det gamle zombie mode, det er sgu det her, der er det første. Nej, det er nye. Fuck! Der er mange zombier herovre, synes jeg. Kommer I? Jeg ligger i last stand. Hallo. Ja, ja. Jeg skal lige forbi de der zombier der. Jeg har ikke engang noget nyt våben. Jeg tror, jeg er lovet nu. Cover me! I hello, do. Yes. Lad os tilbage til strømmen. Nej, vi skulle derind. Nå ja. Nå ja, men det gør vi bagefter, for jeg skal have et våben. Ja. Køb nu, fordi jeg har allerede våben. Fuck. Dammit. Niklas, du har flest penge. Kom med her. Hvorhen skal jeg? Herhen. Til næsten starten. Jeps, og så herind, og så til venstre. Nej, bamsen der, eller kassen er derovre, hvor vi skal hen og sidde hver til sidst. Ej, nederen. Den her der. Og så op og aktivere den der. No cash. Jeg dør nu, mand. Der er fuck mange zombier. Fuck. Insta-kill. Fuck, der er mange zombier. Har du skudt den der? Nej, det har du ikke. Hvorfor aktiverer den ikke? Er den blevet aktiveret? Nej, den er ikke blevet aktiveret. Hvorfor aktiverer den ikke? We don't know. Ej, jeg skal have et våben, jeg kan bruge til noget. Ja. Ja, max ammo, som man ikke kan bruge til noget. Kan I tænde på den sidste der, så jeg kan aktivere den? Ja, jeg går ind nu. For jeg har råd til at opgradere. Men hvor sagde du kassen var henne? Og der. Nej, det har jeg ikke. Jeg mangler 600. Bonus, hvad får vi? Nej, dammit. Kom på, Patrick, herovre. Hallo, jeg har ikke noget våben til at overleve det her. Det er fordi, du næste får bonus ved at gå ind i den der. Hey, seriøst, jeg har ikke våben til at overleve det her. Jeg kommer ind til dig. Jeg kommer opgradere mit våben. Fuck! Jeg har opgraderet våben nu. Hvor er du henne? Ja, det er op, hvor vi skal være. Men jeg har købt våben nu. Hvor henne er I? Der, hvor vi skal være. Nå. Ja. Max ammo lad. Jeg har ladt. Hvorfor får jeg bare nogle lortevåben? Det er Nas. Jeg har bare MG42, Nas. Ja, den her i. Ja, det var Browning. Det er ikke så super godt. Nå, men jeg skyder først, fordi jeg har det mest lortevåben. Jeg skyder bare på vinduet af. Og ja, holder du øje med det vindue der? Niklas? Hold øje med vinduet næste ved siden af dig. Hvad fanden skal der for mit lyd? Godt, så går jeg ned og står. Så en anden står deroppe, det gør Joachim, så står jeg her. Der er noget galt med mit lyd. Hver gang jeg skyder, så bugger den. Irriterende. Ja, det er faktisk ret irriterende.
Kabel, jeg ved ikke, hvad der er galt med den her. Så står der et rigtig dumt sted at gøre det i hvert fald. Hvad fanden sker der for den? Den sådan... Ja, jeg ved ikke. Det er ligesom at højtageren springer hver gang gør det. Nå, vi er står og passer på det her vindue så. Jeg får monkeys. Hvad fanden sker der, mand? I lader en zombie komme op til mig. Instakill. Ah, okay. Jeg skal seriøst have nogle bedre våben end det her, jeg har. Kunne det ikke blive okay, ligesom... Okay, den er okay, den der. Den er elendig. Den er så faktisk ikke nu, ja. Bip, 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 bip. Hvad fanden er det? Jeg forstår ikke, det her. Hvorfor fanden brugte du monkey bombs på det der? Lise, jeg håber du sørger for, at den der kommer op ad trappen. Det gør jeg ikke lige nu. Jamen, okay. Jeg skal lave nogle... Windows-indstillinger. Fuck, bamsen! On. Nu on. Patrick, er det dig, der har opgraderet? Ja. Jeg synes, du skulle vente med at bruge den der, Patrick. Nej, fordi den det er en lorteriffel. Nå, jeg skal over og køre for kassen, skal jeg med? Ja. Jeg har også en abe, hvis der er, vi er ved at dø. Jeg løber bare så fucking langsomt, at jeg løber. Er I på vej? Ja, ja. Og er kassen derovre? Hvorfor bruger du ikke den der til sidst? Den her? Ja. Fuck, er kassen ikke her? Så må der være deroppe i den anden. Har du ikke kigget af? Det her. Nej, løgn. Ja, det må du nok sige. Okay, jeg cover, så reliver du op. Kom så. Ja. Jeg skal lade, fuck! Ja, Nias, du må altså dø, desværre. Nå. Det er det sidste gang, jeg redder dig, mand. Vi kan ikke redde dig, Nias. Har du ikke nogen monkey bombs? Men fuck, skal vi redde dig, Nias? Altså, jeg er ikke også selv last endnu. Okay, det er nok med det der. No! Yes, jeg kunne jo ikke redde dig på nogen måde. Nå, så kan jeg lige ordne de der lydindstillinger, for det der kan jeg godt nok pisse mig af. Ja, så skynd dig lidt. To change speaker config, you need to change the default playback device in your Windows sound settings and restart the game. What? Nå. Du var nede. Ja. Det skal stå svar. Tekstpas. Nej. Hvorfor gik Nias ud? Fordi at han skulle ud og lave nogle indstillinger. Nå. Jeg kan ikke engang tabe ud og lave noget andet. Hvorfor ikke? Fordi så rører du ud, tror jeg. Jeg kan lige prøve. Nå jo, det var det, der var irriterende sidst. Rører du ud nu? Nej. Nu kan jeg tage både. En vej. Jeg skal ikke en vej, Nias. Du skal selv ind og finde gamet, jo. Ah ja. Men det er dig, der skal starte det. Ja, det er rigtigt. Der kommer han. Sådan. Jeg håber, at lyden er fikset. Vores lille level 1. Nå, er det ligesom før? Det er det vel.